Hej, i dag vil vi gerne fortælle jer om vores forsøg på at kigge på vandpest i et mikroskop. Vores præsentation vil indeholde en introduktion, forklaring på hvad vandpest er, grønkorn, beskrivelse af fotosyntese og cellemembranen. Forsøget startede med at vi tog en lang glasplade og lagde en vanddråbe på glaspladen, hvorefter vi tog et lille grønt vandpestblad af fra en montre med vandpest. Vandpesten lagde vi derefter i vanddråben, og vi lagde en lille firkantet glasplade ovenpå. Derefter tog vi glaspladen og vandpestbladet og lagde det på den sorte platform med, som kan justeres op og ned, højre og venstre ved hjælp af drejehjulene i siden. Vanddråben hjælper lyset under den sorte platform med at trænge igennem bladet, så vi lettere kan se cellerne i bladet. Vandpest er meget almindelig og udbredt i hele Danmark. Vandpest findes i søer, damme, vandløb og åer. De kan have op til 2 meter lange stængler, der er rodfæstet til bunden. En vandpeststængler er tynde og grenet med små blade på. Bladene sidder i en tæt krans på stænglen. Desuden er bladene tynde og grønne og er ikke særlig store. Vandpest har små, tynde, hvidlige blomster, som sidder på tynde stilke. I Danmark findes der kun hunblomster, hvilket betyder, at planten ikke kan danne frugter og frø. Vandpest spreder sig derfor kun vegetativt, som er når planten anvender en del af sig selv til at danne en ny plante. Grønkornene i plantecellen er dem, som er kendt for at lave fotosyntese. For fotosyntese er der også en formel, og den lyder 6 CO2 plus 6 H2O, så skal den bruge sollys, og det giver så 6 H12O6 plus 6 CO2. Så man kan se optager cellen CO2 fra luften, og sammen med vand og hjælp fra sollys omdanner den til 6 H12O6, som er glukose, og 6 CO2, som den bruger til at Cellemembranens opgave er blandt andet at regulere, hvilke stoffer der kommer ind og ud af cellen. Cellemembranen er opbygget af et dobbeltlag af et stort antal løssammenhængende enheder af et særligt molekyle, der kaldes for et fosfolipid. Cellemembranens særlige opbygning gør, at den kun tillader små uladede molekyler og fedtopløselige stoffer at trænge igennem. Andre stoffer kan ikke passere membranen uden hjælp. Membranen er halvt gennemtrængende eller semipermeabel. I cellemembranen findes en række forskellige transportproteiner. Et transportprotein kan enten være en kanal eller en pumpe, der kan benyttes, når større molekyler eller ladede ioner skal gennem cellemembranen. Ved transport gennem en cellemembran skelner man mellem passiv transport og aktiv transport. En anden type vigtig membranprotein er receptorer, der er i stand til at opfange signalstoffer fra omgivelserne eller fremvise signaler til omgivelserne. På den måde kan cellen kommunikere med andre celler eller sanse bestemte stoffer i omgivelserne. Receptorer er af afgørende betydning for dyrs hormonregulering, nervesystem og immunsystem.